Hej og velkommen til. I dag vil jeg gerne unboxe Nuances digitale vintermometer, som blandt andet kan bruge øl eller vin, så man opnår en præcis temperatur. Og den er fra Nuances, som sagt. Et rigtig lækkert design, som er designet af Markus Vanby fra 1881. Ja, lad os se, hvad der er i pakken. Der har vi termometeret, som man kan se. Meget flot. Det er sådan noget plastik. Så er der knap, man kan trykke her på. Og så kan man så se, hvad temperaturen er. Jeg skal prøve at tage en flaske ned og sætte den på. Så kan man se ud. Så kan man bare tage en øl, lige lave en test. Lad os se, tænder vi lige her. 17 grader. Lad os se, vi kan se. Måske svagt se det. På lige omkring 13 grader. Lad os se, hvad der ellers fylder med i pakken. En lille guide og en brugsanvisning. Og lad os se. Nuances egne produkter. Nuances kan blandt andet købes i Merkur og Inspiration og så videre. Og der er alt fra salt og pebersæt til pander og gryder i virkelig lækker kvalitet. Ja. Tak herfra. Hej hej.